Hej alle ærede kunder derude. Så er der jo ikke længe til, at Herren Bodycare og Frisørland de fusionerer. Jeg tænker lige, at jeg vil lave en lille video, hvor jeg lige fortæller lidt om, hvad der er sket her i mellemtiden i vores proces med at lægge os sammen og arbejde fantastisk sammen og alting. Så vi har jo været i gang nu, siden vi breakede det lige omkring nytår eller omkring jul. Og siden da har vi arbejdet sammen med at få vores økonomisystemer til at hænge sammen, vores lagersystemer til at hænge sammen, sælgernes distrikter og en masse andre spændende ting. Så jeg kan sige med 100% sikkerhed og ro helt ind i mit hjerte, at det her det bliver sindssygt fantastisk. I kommer til at få en masse fordele. I kommer til at se endnu bedre tilbud. I får en stor kursusgave, hvor der bliver et stort udbud af kurser. Vi kommer til at lave en masse spændende kampagner, og vi har undervisning, vi har hold dedikeret til at undervise, vi har hold dedikeret til at sælge, vi har marketingshold dedikeret til at lave marketing og alting. Så på alle måder har jeg ro i maven, og det bliver mega fedt. Så jeg har haft 20 fantastiske år med Herren Bodycare. Det passer ikke, det er 24 fantastiske år med Herren Bodycare. Og nu glæder jeg mig til masse spændende år. Jeg ved ikke, om jeg tager 24 år mere, men jeg tager i hvert fald mange år frem i tiden, hvor vi skal lave en masse spændende med Frisørland Herren Bodycare. Så jeg håber, I vil med på rejsen. Det ved jeg, I vil. I har taget super positivt mod det alle sammen. Og DNA'et, det er identisk, vil jeg næsten sige, imellem Frisørland og Herren Bodycare. Og det kan I bare glæde jer til. I vil mærke positive forandringer, og I skal glæde jer. Det bliver mega fedt. Så tak for denne her gang. Jeg stempler på ingen måde ud. Jeg stempler ind og bliver med til i et nyt spændende setup. Og min rolle i det nye firma faktisk, det bliver produktudvikling. Så nye ting, nye produkter, nye spændende tiltag osv., det bliver min del. Så i stedet for, at jeg har en kasket på med 1000 forskellige ting, så får jeg en kasket på, der kommer til at hedde produktudvikling. Og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Så vi ses derude. Jeg bliver på ingen måde usynlig, for jeg er jo lige her. Vi ses. Hej hej.